På UCC udbyder vi en helt digital læreruddannelse, som adskiller sig i undervisningsform fra den almindelige læreruddannelse, men den følger de samme forskrifter, og det er en fuld læreruddannelse, og den er godkendt, og man kommer ud med de samme papirer, som hvis man havde taget læreruddannelsen helt almindeligt herinde på UCC. Den digitale læreruddannelse, den er projektbaseret, og det betyder, at i alle deres fag, der går de studerende ud på lokale skoler i nærheden af der, hvor de bor, og laver nogle projektbaserede forløb, og de undersøger, og de laver problemformuleringer. Vi har en e-portfolio pædagogik, hvor de studerende igennem deres portfolio skal kunne reflektere og forholde sig over de ting, de har lavet ude i skolerne. Her har vi brug for et samarbejde med de lokale skoler, og vi håber, at I vil åbne dørene for vores studerende. Det, som en studerende typisk skal, når hun eller han har sådan et projekt ude på en skole, det er at observere undervisning 1-4 timer, og det er at få lov til at gennemføre et kort undervisningsforløb for en klasse ude på skolen, og måske at gå hjem og justere det her forløb, justere didaktikken, justere tilrettelæggelsen af det her forløb, og så gennemføre det en gang til. Og når han og hun så har gjort det, så er den næste opgave at skrive et professionsessay, som vi kalder det, om det her undervisningsforløb, som er en studerendes mulighed for at gå i dybden og reflektere over det. Og skolen og lærerne vil få adgang til at læse det her professionsessay, og på den måde så kan man også ved at deltage i det her samarbejde blive klogere på ens egen praksis, og som skole måske også få noget ud af at læse og forholde sig til, hvad det er, den studerende har lavet. Desuden så bidrager det jo til, at vi uddanner nogle dygtige lærere. Altså, det hjælper med at løfte den samfundsopgave, som det er at uddanne dygtige lærere til skolen.